Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Rieger. Her vil fat i en super fin lille støvlet lave den her flotte mørkebrune farve. Det er en Chelsea-støvle, så der er elastik på begge sider, også lavet i mørkebrun, så den er lige til at trække på. Fed detalje bagpå med snækstreget herop, og der er også lidt kroko her på siden. Støvlen vejer næsten ingenting, da den er lavet med formstøbte såler, der er meget bløde, fleksible og stødabsorberende. Så nem støvle lige at trække på, og kan både bruges ude og inde. God idé lige at imprænere den indenbro, og så kan den ellers pudses her på det brune med mørkebrun skosværte. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.